Yes, hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi rejse, vi laver en ny rejseblog i dag. Men ja, nu skal vi have det sjov her. Fordi at mine forældre og min søster, de er lige nu i Tyrkiet. Og vi skal ned og sige hej til dem. Fordi jeg skal så også være der i 3 uger efter. Men de ved ikke, vi kommer i dag. Eller i morgen, har det sagt. De tror først, vi kommer faktisk onsdag. Så lige nu er jeg alene hjemme, og jeg er i gang med at pakke her. Og sørge for, at huset er klar til, når jeg skal afsted. Så det bliver nok den store overraskelse i dag. Det bliver nok, at man skal... Det bliver nok den store overraskelse i den her video. Det er, at vi skal prøve at overraske mine forældre og min søster. Og jeg glæder mig til at prøve at se deres reaktion, når de finder ud af, at vi er dernede. Så yes, det var bare lige det, jeg ville opdatere herfor. Så vil jeg bare lige sige, at jeg opdaterer senere, og så ses vi. Nå, Andreas, så er vi ankommet til lufthavnen. Der. Og igen ser man, at der er en smøg i videoer. Det er altid et smøg. Det skal der også lige gøre os. Ja. Nu er vi kommet ud til lufthavnen, og nu skal vi så også tjekke ind om lidt. Ja. Yes, så er vi tjekket ind, og nu er vi kommet ind i lufthavnen, som vi kan se. Og nu prøver Andreas at finde nogle smøger. Han har altså virkelig sit røgehabit. En dårlig ene. En dårlig røgevane. Så jeg kan se, så går vi lige nu bare og finder chiller herude, og skal finde noget mad om lidt. Så det var bare lige en opdatering. Yes, så den finder A321, vi skal købe med. Og den tager en halvanden time at flyve til Helsinki. Så det er vores flyve i dag. Så vi flyver lige nu, så her. Så nu skal vi her ud og flyve om natten. Så er det vinduesæde. Ja, nu flyver lige om natten, så vi ses. Så er vi landet i Helsinki, Finlands hovedstad Slumfavn, Helsinki Vanta Airport. Og her skal vi så være til i morgen tidlig kl. 6.30, og vi så skal løbe videre til Tyrkiet. Så kender I det, når man ved, at man er fucked. Fordi vi er i den situation lige nu, at Finland har lukket for alt, på grund af deres restriktioner i deres eget land. Det betyder ingen mad herinde i luften, ingen drikkevarer, og selvfølgelig har jeg været så dum ikke at spise noget, før jeg tog afsted, så derfor er jeg lige nu ved at være sulten, og vi har ikke nogen drikkevej eller noget mad til at fikse det her. Og vi har heller ikke få lov til at sove til i morgen tidlig, på grund af, at vi netop er gået forbi dem, de sleeping pots, vi skulle have sovet i, så jeg synes, i hvert fald lige nu går det meget godt. Så vi kan se, så er det her vores aftensmad i nogle af tingene her. You.
12 ture i træk. Det er en heldig dag. Og yes, jeg vil bare lige sige, at vi lander her i Alanya om 3 kvarter cirka. Og derfra så tager vi, hvad vi gør derfra. Det er varmt dernede, det kan vi lade være med. Så yes, det er Andreas. Vi sidder lige her. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Yes, så er vi henne i Alanya, vi kommer til at sætte lidt. Vi har lige været i PCT også, fordi vi skulle hekse penge, og det er det bedste sted at gøre, det kan jeg nå i Alanya. Så lige nu er vi lige kommet til, så vil vi lige tjekke os ind for at se, om vi har mad på værelserne, eller vi først lige skal vente nogle timer, men vi skal også have noget mad, for jeg har ikke fået noget mad siden i går, så jeg er fucking sulten. Vi snakkes bare senere. Yes, så sidder vi på hotellet, så skal jeg, og jeg har fået sådan en favorita fra kvinden favorita. Det ser meget som lækkert ud. Andrea skal have noget meatballs, og vi har fået nogle colaer, og det er bare luksus. Vi har det varmt, og det er godt. Det bliver fede. Men god fede. Det var bare lidt om at tænke. Jeg tror, vi skal op og ud og klippes efter. Det trænger vi lidt til på. Yes, så er vi på vej ud igen. Og nu skal vi så ned til busterminalen, hvor mine forældre kommer til at være. Stå af, når de så kommer deres bus, som de har været på hele aftenen næsten. Så lige nu er mig og Andreas på vej derned, for så bringer vi bare overraskelsen til dem i stedet for dernede. Åh ja, jeg er træt. Det var ret rart lige at få badet og slappet af lidt. Andreas, han har det godt. Det er så træt. Han er også på sig træt. Så ja, jeg tænker bare, at vi laver noget fyldt dernede. Yes, vi laver lige en hurtig afslutning her, inden jeg går i seng. Så ja, vi kom faktisk endte med at stå ude på den der busstation i en time, hvor de ikke kom. Så fandt vi ud af, det vi valgte så at gå tilbage til, så fandt vi ud af at fortælle, at de faktisk er kommet klokken 7. Det kunne tid, de havde så været der, før vi gik fra til ned mod busstationen, men åbenbart har jeg sagt, selvom jeg har spurgt dem receptionen, om de var kommet hjem, det har de så jeg sagt, det ikke var. Så ja. Men heldigvis endte vi med at møde dem på en af de gode restauranter hernede, og så spiste vi så sammen med dem. Og jeg var bare sammen med ham og har aften. De vidste stadig ikke, at vi kom, og de var, fik en overraskelse stadig. Så det er meget fedt. Jeg vil slutte den her blog af og sige tak for den her gang. Husk at like, og husk at subscribe til kanalen. Og hvis I vil have flere vlogs, så endelig husk at like den, fordi så skal der 100% nok komme flere vlogs ud for det. Så vi ses, og godnat, og farvel.